Og vi skal starte med at gå fra side til side. Og I sidder i klokken 12 med benene. Nu starter I med at gå ud til klokken 1. Klokken 1. Klokken 1. Klokken 1. Klokken 2. Klokken 2. Klokken 2. Klokken 2. Så skal vi ud til klokken 3. Og klokken 3. Klokken 3. Klokken 3. Bliv lige herude lidt. Klokken er stadigvæk 3. Og 3. Og 3. Og sidste 3. Og klokken 2. Klokken 2. Klokken 2. Klokken 2. Klokken 2. Klokken 1. Klokken 1. Klokken 1. Og klokken 1. Og klokken 1. Super. Så skal vi have strakt benet fremad. Så stræk benet frem. Og frem. Og frem. Og lilla bluse flekser fødderne. Og grå bluse sætter hælen i. Og stræk frem. Og stræk frem. Og stræk frem. Så skal vi have modsatte arme med. Og vrap. Og ud. Og strække. Alle mulige retninger. Nede og rotere. Og oppe og nede. Og bare give den gas. Og træk. Og de sidste to. Og der. Og der. Og stoppe op. Super.